Jeg hedder Malene, og jeg ejer og driver smykkefirmaet Blik & Fuglsang. For mange år siden, der valgte jeg at udleve min drøm om at arbejde med min kreative side. Og lave noget, der er smukt, som kan bringe glæde hos andre. Vores værksted det ligger midt i naturen i Holbæk, og har designet af kollektionen i meget tæt samarbejde med min store piger Malou og Savannah. Og min store kærlighed Thomas har også en vigtig rolle som forretningspartner. Han har sin egen karriere uden for Blik & Fuglsang, men han er rigtig god til at falde ind på opgaver, der falder mig og pigerne svært. Og så deltager han også på messer sammen med hele familien. Hvor jeg designer til den modne kvinde, er pigerne rigtig gode til at gå ind og designe til et lidt yngre segment. Og det vil sige, at de beholder udtrykket og tager fat i vores DNA, men kommer med nogle bud på smykkerne, som er lidt mere piget og en form for en nedskalering, men hvor de stadig arbejder med de rå overflader. Jeg er super taknemmelig for at få lov til at arbejde med min store passion for at lave smykker. Og jeg så kan gøre det sammen med min familie. Det gør, at jeg føler mig utroligt taknemmelig. Jeg håber, at du kan gå ind og finde nogle smykker i kollektionen, som netop kan understrege din personlighed, og som du kan blive rigtig glad for. Tusind tak, fordi du lyttede med.